Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag for første gang med en rigtig gæstestar. Det er Daddy. Det er farmand fra Kalles Bageri. Du hedder Kalle, men jeg kalder dig altså far i den her, fordi det er lidt nemmere. Det vi skal lave i dag, det er brunkager. Og jeg kan lige så godt sige derude, nej, det er ikke super nemt. Til gengæld, så bliver de så gode, at du vil aldrig gå tilbage. Du vil ikke se dig tilbage, når du spiser de brunkager her. Og muligvis vil du aldrig spise andet end brunkager. Det vil vise sig lidt. Far, prøv lige at fortælle mig, hvad er det, der er hemmeligheden ved de her brunkager i forhold til andre brunkager? Hemmeligheden er, at vi kommer af. Det er den eneste brunkageopskrift, som jeg kender til, som det kommer af. Det var ikke sådan, I gjorde, da du var i lære? Nej, det var det ikke. Der var det lige del af de tre ting her, farin, smør og sirup, der blev varmet op. Og der var man ikke så opmærksom på, at det ikke skulle varmes helt op til kogepunktet, men næsten. Og så er det igen det, hvornår man blander melet i, hvor det skal være den rigtige temperatur. For ellers så står man med brunkager, der enten smuldrer, når man skærer dem, eller smuldrer dem, når man triller dem. Eller slet ikke kan det få det til at nå sammen, og så bliver de heller ikke ordentligt sprøde. Det jeg forbinder med en brunkage, det er, når man lægger den ind på tungen, så skal man presse tungen op i gæren, og så skal det splintre ligesom glas. Så har man den rigtige brunkage, og det kommer dem her til at blive. Og lyder det ikke bare lækkert? Og det er lige præcis sådan, det er. Det vi gør i dag, det er, at vi laver dejen, og det er noget med, den skal jo faktisk, når den er trillet til de her stænger, som vi kommer tilbage til, så skal den jo faktisk ligge på køl nogle dage. Man kan ikke bare bage med det samme. Ja, og det kan man godt, men det har godt af at ligge, så krydderierne kommer ordentligt ud, og man kan smage de krydderier der. Det er sådan, vi har de krydderier i, som at når man spiser 5-6 stykker, så må det godt rive en lille smule inde på gerne, for ellers så spiser man jo hele dosen. Derfor. Og det gør man alligevel ikke så godt. Det der virker ikke, det kan jeg så godt sige. Men det vi har her i, og det er lidt svært at vippe den helt op, man kan se det her randene hernede, det ved jeg ikke om man kan, men der er i hvert fald mørk sirup, der er brun farin og der er smør, og du kan se i opskriften hernede under, hvordan mængdeforholdet er. Og jeg har lige valgt at sende den her med, for jeg havde faktisk lidt svært ved at finde det. Fordi normalt er det lys sirup, de har stående i de her dunker, men I skal altså gå efter den, der hedder mørk sirup. Og det behøver ikke være dansukker, I må sådan set købe det fra hvem I vil, men mørk sirup skal det i hvert fald være. Og det er bedre end lys sirup, ikke? Jo, for det giver en lidt mere bitterhed, det giver en lidt mere smag i den mørk. Lys, det er ligesom hvis man skal mellem lys, sukker og farin. En anden hemmelighed, det er brunkagegryderiet. Og det dufter meget af ingefær, synes jeg umiddelbart. Kan det passe? Ja, det kan det. For det er jo en blanding af ingefær og nelliker og kanel. Og hvad er det med? Men man køber altså brunkagekrydderi. Og kardemomme. Okay. Ja. Altså, vi har jo ikke blandet det her. Det er noget, vi har købt det sådan, altså, så det hedder brunkagekrydderi. Men nu skal vi over have det her varmt op, og der skal jo ikke andet i lige nu. Ikke lige nu, nej. Vi skal have varmt det her op, og hvor meget skal det varmes op? Det skal varmes op til næsten kogepunktet, og det kan jeg se, når jeg kigger ned i gryden, så begynder det så småt. Så ved jeg om 20 sekunder, der koger det, og det må det ikke. Så har det fået for meget, og så optager den mel forkert, og så er det, at der er en smule bag det. Det er det, rigtig mange bag har gjort forkert, inklusive mig selv. Godt. Så nu cutter vi lige en gang, og så skal vi over til komfuret og have skidtet varmet op her, så det kan begynde at dufte af brunkager her i køkkenet. Ja, far, nu for at jeg ikke står og skygger for det hele, så står jeg bag kameraet lige nu, men du er i gang med at røre lidt rundt i det der. Hvor meget skal man røre i det? Man skal røre så meget, det er faktisk det næste. Inden den kommer i kog, hvor man skal tage den af, der skal den være rørt så meget, så den er helt homogen. Man må ikke kunne se lidt smørrester, det ligger og flyder rundt. Og man skal også fornemme, at sukkeret er smeltet i det. Og det skal man helst få til at afpasse med varmen. At det skal være en homogen sirupmasse. Det skal lige en sirup igen her. Og der var en ting, vi glemte at snakke om for lidt siden. Og det er nemlig det der med, at du siger jo, hvordan I gjorde, da du var i lære. Ja. Men så holdt du op med det på et tidspunkt. Og det var fordi, du fik den her opskrift. Ja. Og hvad er det med den opskrift? Den er meget speciel. Den ligger gemt her altid. Oh, shit. Ja. Der var en MS. Det her, det er en brunkageopskrift, som jeg har arvet. Men man skal lige, hvis man nu kan læse overhovedet, hvad der står på den der gamle seddel. Nej, det er kun mig, der kan det. Ja. Men så skal man ikke lige bruge de mængder der, fordi det er jo den, du brugte i bageriet. Ja. Men den her er jo ved en bage i Tønder, og jeg fik ham til at skrive ned til mig,
efter et par glas rødvin og et par sjusser, så skrev han den ned til mig. Han hedder Ralf Jessen, og vi kaldte ham Ralle fra Tønder. Så det er Ralle fra Tønder, det er hans... Det er hans opskrift, så. Jeg kører med nu. Ja. For ellers, der er jo så mange forskellige opskrifter på brunkage, og man kan også få rigtig gode resultater ved at lade være med at varme det og koge det og det her smelteri her. Men så bliver de altså sprøde på en anden måde, og lidt samme måde som hvis man laver en spes eller en anden ting. Den her skal have en speciel sprødhed, nemlig som jeg sagde før, med at det skal splindre ligesom glas. Det er det, vi gerne vil have. Ja, det gør den brunkage unik. Du rører stadigvæk. Jeg rører stadigvæk, det skal man gøre indtil, som sagt, lige før den når kogepunktet. Lige før den når kogepunktet, ja. Og den er ved at være, som en sirup skal være nu, som den ligner sirup. De første gange, jeg brugte den, der har jeg overset den lille ting, at det stadigvæk lå at fløde lidt, ligesom det ligner noget fedt, det ligger i en suppe. Og så virker det ikke. Det skal være helt homogen. Men vi er enige om, smøret skal smelte helt? Det skal smelte helt, ja. Det skal være helt væk. Jeg kan sige, at det var for øvrigt den samme bag, jeg fik en helt unik klein opskrift ved. Den var meget speciel, den klein opskrift, jeg fik ved ham, og rigtig god. Fordi den sugede ikke så meget af det fedt, den lå kogt i, som mange kleine godt kan gøre, og derved kom til at smage lidt underligt. Efter. Står du og siger, det er en sund klein opskrift? Ja, altså så sund som klein nu kan være. Så. Ja, for vi går meget op i det her i Flemmings Lækkerier, at det skal være sund og nærende kost. Ja. Min gamle bedstemor, som levede under, mens min bedstefar var i krig i Tyskland, hun kogte kleiner i hestefedt. Det er nok ikke så sundt, men det var man nødt til at gøre dengang. Og hestefedt, det er ikke noget, man lige går ned og køber ved købmanden? Nej, men det var det dengang. Okay. Det var de uslidte heste, der blev brugt til. Man skulle bruge det hele dengang, simpelthen. Senere brugte man svinefedt, og i dag koger man kleine i helst i palmin. Det er det mest rigtige at gøre. Og palmin, hvad er det? Er det palmeolie? Det er en slags palmefedt, ja. Og det er ellers det, man får skæld ud for, ikke? Altså. Jo, men det er jo heller ikke sundere end så meget andet, men det er da jo lidt anderledes end svinefedt og hestefedt. Ja. Men selvfølgelig er det er udskældt, ja, det er det. Og nu stopper det, er det ikke, fordi du er blevet bange for noget? Det er simpelthen for lige at se. Nej, jeg skal bare lige høre, for jeg skal høre, den skal lige synge lidt op til mig. Sæt den lige lidt op. Kan vi godt nu. En anden grund til, at det heller ikke skal koge for mig, det er jo, at det måtte begynde at smage branket. Så nu er jeg lige kommet herover, fordi vi er nødt til at vide, hvilken temperatur det cirka har, så folk kan gå efter det. Ja. Det tager vi. Derfor har jeg et stegetermometer liggende klar her, så vi lige kan jeps, det er fint. Kontrollere det. Og I kan godt se, nu kastes der en mægtig skygge ind over det hele her. Så det var derfor, jeg lige holdt mig i baggrunden før. Men så når det her er varmet op, så skal det faktisk ud og køle af. Ja, til 70 grader. Det lyder jo helt skørt, men det, at det bliver opvarmet, det er med til at aktivere et eller andet, eller hvad? Eller er det bare for at få det til at smelte godt sammen? Ja, det er for at få det til at være sikker, at det smelter godt sammen. Godt. Hvis du kigger ned nu her, du kan se, at det arbejder ikke endnu, så det koger ikke endnu. Men det skal det jo altså heller ikke. Så det var simpelthen der? Lige, det var det, ja. Lige præcis der. Og så rører vi stadigvæk lidt i den, for det er lidt varmt ned i bunden, og det må ikke brænde. Det må ikke brænde på, det er jo faktisk meget vigtigt. Ja, og det må heller ikke koge. Nu prøver vi lige at se, hvad temperaturen den sådan cirka har. Jeg vil tro, den er omkring 90, men lad os da se. 293 måske. Ja, den kommer derop af. Den ender på 86,7. Ja. Ah, den stiger stadigvæk en lille smule, tror jeg. Ja, men mere må den heller ikke få. Så, der ender vi. Ja, og så om cirka, hvis stiller vi en udenfor lidt, om cirka et kvarter, så er den nede på 70. Og så kan vi blande, det vil sige lige nu, kan vi godt begynde med vores potaske og løse op i lidt vand for det. Potaske skal helst løses op i vand, og når vi så hælder det i nu, det går ud over havekraften, men vandet det får dampe igen, fordi det er så varmt. Okay, så vi finder 15 gram potaske. Ja. Og hvis man... Potaske er jo et havemel, man bruger til brunkage, og man bruger det til honningkage. Så du vejer 15 gram af det der potaske. Hvor meget vand skal der cirka i?
sådan at man kan løse det op. Det er ikke noget absurd. Så det er ikke voldsomt meget? Nej, en spiskefuld. Nu har jeg taget 17 gram, fordi det blev lidt hængende i glasset, så det kommer ikke med. Jeg kan godt lide at være lidt nøjagtig. Så vi kommer lige lidt vand i. Og så kører vi lidt rundt, indtil det er helt opløst. Og det skal bare være helt opløst? Ja, det bliver sådan lidt lys, mælkeagtigt til sidst. Men man må ikke kunne se på, at der skal korn hernede. Og den her, den blev helt varm, selvom jeg brugte koldt vand, så blev den helt varm, og det er tegn over, at den er aktiv. Så det der er en eller anden form for kemi, eller hvad? Ja, det er det. Ja. Det skal der til, for at det bliver godt. Ja, og det bruger man i brunkage og honningkage. Og ellers så bruger man jo natron, eller jordtaksalt. Nogle bruger jordtaksalt i brunkage, men jeg synes, det tager for meget smag. Nu kan man se, at nu er det næsten klar. Og så skal du lige holde den stille den gang. Så prøver vi lige at stille skarpt. Ej, det vil den ikke. Men det er næsten klar væske, der er ja. Der. Ja. Så kommer vi der i, sammen med nødderne. For så får nødderne den lidt ristet-agtige smag. Nu bruger jeg nogle nødder, der er hakket her. Og nødder smager nu engang bedst, når de er ristet. Det ved jeg så godt, de bliver de over baningen, men... Men det kunne også have været flager, for eksempel. Det kunne man have kan også riste dem inden, ikke? Ja, altså. Jo, men det synes jeg ikke, det er nødvendigt. Men man kan også bruge flager. Nu bruger jeg helt hakket nødder. Så det og potaske, det skal I? Det skal I nu, mens det er varmt endnu. Så kommer vi ind i suppedasen her. Og det er bare ned med skidtet, og så skal der røres igen. Røres med det samme, ja. Og så kan man spørge, jamen begynder det potaske så ikke at hæve? Nej, det gør det faktisk ikke. Men fordi det er jo ikke oppe i bagetemperaturen endnu. Men det bliver fordelt godt. Og krydderierne kommer vi ikke i nu, så kommer de til at smage for meget. Så bliver de for varmet op ekstra. Det er ikke så godt. Den venter vi med til at komme i sammen med melet. Sådan, så skal den stilles ude på køl. Så nu er vi jo kommet ind igen. Vi var ude i udstuen for at køle det ned. Det var meget hyggeligt at sidde der, men det kan vi jo ikke blive ved med. Og nu starter du med at hælde det der i. Ja, den sirup her. Ja. Ja. Sætter det så ikke bare fast i skålen så? Nej, det gør det ikke. Det skulle melet gerne samle op nu. Okay. Og så spørger jeg jo sønderjysk Flemming. Ja. Har du en slikke? Ja. Det her... Den kan både slik og... den kan det hele. Nu må vi heller opføre os ordentligt. Nej, men det kan den. Hvad med det, der ryger på bordet? Hvem skal ikke have det? Jo, men det kan du slik op. Jeg har faktisk i en tidligere udsendelse her fortalt det der med, at hvis ikke man fordeler tingene ligeligt, så sagde du altid i bageriet, hvad er det der til ham, der ikke kan lide nødder, for eksempel? Ja. Det var, når ting ikke var lige store. Ja. Det var en god måde at sige til en lærling, hvor det ikke var lige stort. Og det er også derfor, jeg siger til dig nu, hvem skal have alt det, du har hældt ved siden af det? Jamen, den kommer vi så der. Ja. Og så skulle vi have... Så tænder vi lige vægten en gang. Og vi tager den her op. Der skal jeg lige låne den igen, den der. Nå, undskyld. Nå, du er en affe. Hvad skal du låne, siger du? Det, vi skal have det alt der her. Og grydskrig skal ikke køres med. Nå, det skal den ikke? Nej. Det er nok meget smart. Normalt, når jeg bærer småkager, så har jeg faktisk brugt en kogspade, men det er måske ikke nødvendigvis det rigtige, vel? Nej, det er det ikke. Hvis man skal have sprøde småkager, nu står den jo 21, så trykker du bare på Tara derovre. Yes. Skal vi have et kilo mel i? Det var et kilo mel. Og det var den der helt præcist. Helt præcist. Og? Og brunkagekrydderi. Krydderierne. Og det var 30 gram. Det var 30 gram. Af dem. Ja. Spænder vi den fast. Hvordan virker det? Okay. Og så starter du derom. Og her i starten, der kan man se, at den arbejder lidt på at få det samlet. Men det mener du, den kommer til? Ja. Det er godt. Det samler om et lille minut. Og det æg, der skal i, hvornår er det? Det skal, når det er blevet lidt mere køligt. Så indtil videre skal det der bare ældes sammen? Ældes sammen, ja. Og ligges på en bageplade? Ja, og ud og køle lidt der igen.
Så gør jeg en bageplade klar. Og bare med bagepapir. Ja. Ja. Det er en god ting, den her. Vi har et kram. Jeg vil gerne lige ned i og skrabe lidt ned. Jamen, så slukker du bare. Den vil op. Den skal vel ikke køre så meget, at gluten ligefrem bliver alfa-aktiveret, vel? Altså, det skal jo ikke. Nej. Der skal man sige, der vil jeg gerne sige igen, at det bedste, man kan bruge til småkage, det er egentlig en lidt ringere melkvalitet. For vi har ikke brug for den, vi har ikke brug for den glutenpåvirkning. Det er, hvor jeg arbejder. Til hverdag har vi noget, vi kalder kagemel. Og det er mindre gluten i. Og det gør, at småkagerne bliver lidt mere sprøde. Så man skal jo gå efter det her kagemel. Ja, men det er det ikke mange, der har. Vi har det ude, hvor jeg arbejder. Men nu ved jeg, om vi må reklamere. Men... Jo, det skal Toftmølle. Det skal Toftmølle, ja. Der har man. Og der er mindre gluten i. Faktisk en... Hvad gluten angår, er det en dårligere kvalitet, simpelthen. Men det er perfekt til småkager. Men det er jo det, man kan se også på proteintallet, ikke? Jo. Så hvis man kigger på, hvor meget protein der er i... Ja, så er der jo mindre gluten i. Ja. Ja. Så jo mindre protein, der er typisk sådan en 10-12 stykker i almindelig mel. Ja. Hvor hvis du køber en italiensk Tipo 00 for eksempel, den kan være helt op på 14-16 stykker, hvis det er rigtig, rigtig godt. Ja. Men du skal, jo lavere du går, når det er til kager, jo bedre er det. Ja, sådan kan man godt sige det, ja. For det kan godt. Det handler også lidt om, hvor god gluten er, fordi den italienske Tipo, den er så bedre. Det er fordi, det har fået mere sol, når det går i jeg brugte den af til rundstykker i bageriet dengang, som har brugt i Sydfrankrig, mel fik vi hjemmefra. Det er ikke særlig bæredygtigt, når man tænker over transport og sådan noget, men det gav et meget bedre rundstykke. Men det er en helt anden ting. Nu er den ved at være klar til at komme ud. Du siger, at nu er den ved at være klar til at komme ud, men når man kigger ned i den, som vi lige gjorde her, så er det jo sådan helt flydende. Ja, det er det stadigvæk. Og det skal den stadigvæk være. Det skal det stadigvæk være, ja. For den er jo varm endnu. Mange vil jo nok lige sådan lidt tænke, her, jamen den er jo ikke ældet nok, men det er den. Det er den, ja. Nu bruger jeg fingre. Det er det, der er det nemmeste ved hånden. Ja, dem har man altid lige ved hånden, jo. Ja. Altså, det er det smarte ved de fingre der. Ja. Og så skal vi have den ud. Og ikke noget med at ud og ælde og sådan noget? Nej. Nej. Og som man kan se nu, så falder det lidt ned her. Det er altså en meget, meget blød masse stadigvæk. Og nu er vi lidt ligeglade med, altså der, da det skulle køle ned før, skulle den i hvert fald under 70. Og må også godt blive lidt koldere. Ja. Men det må ikke blive helt kold. Altså den er stadigvæk sådan, ja. Den er sådan god varm. Der er far for, hvis den bliver helt kold, så ødelægger vi rørmaskinen, når vi skal have det af kørt i. Så vi venter nu på, at den bare køler af? Ja. Og hvordan delen forklarer vi, hvor afkølet den skal være? Ja, men altså nu kan vi se, jeg vil tro, at den er klar om en lille times tid, når den ligger sådan, som den ligger her. Så om en times tid, der kan vi putte æg i? Ja. Hvis man har en maskine, der er stærk nok, så kan man også lade det ligge til dagen efter. Men der skal arbejdes. Der skal det arbejdes. Ja. Så kunne man jo godt sige, at nu kunne man give sig til at vaske den skål af, men det er jo dumt, for det er. Vi skal den skal køre igen, ja. Så det lader vi være. Det lader vi være. Så nu sætter vi os ud og venter en times tid på det. Det gør vi, ja. Lad os gøre det. Så ses vi, når den er kølet af tilpas. Det skal så være en halv liters tid. Ja, det gør vi. En halv liters tid. Ja. Ja, så er vi kommet ind fra udestuen. Det endte alligevel lige med at blive lidt koldt. Det skulle det jo også være, og det skulle dejen jo også gerne. Men ikke mere end... Hvordan forklarer vi det? Ja, den er håndvarm. For hvis vi gør den helt kold, altså et helt døgn ude i kulden, så kan maskinen simpelthen ikke trække det, så ødelægger vi maskinen. Så jeg starter med at komme nogle små stykker i. Jeg skal lige høre dig, hvad er det æg, der skal? Altså, hvad gør det? Det gør, at dejen bliver sådan lidt mere flydende. Det er, fordi vi kører kun med det halve sirup, som man vil gøre i en traditionel brunkage. Det er derfor, det er den ene specielle ting i den opskrift her, at vi bruger mindre sirup. Mindre sirup? Så kommer det i stedet for. Og det er med til sprødhed og sådan noget? Ja, det er det. Det bliver mere sprødt. Og den der, som jeg igen siger, det er glasagtigt. Men nu siger du, at vi bruger mindre sirup. Det vil sige, at der er jo ikke så meget sukker i. Kan man ligefrem sige, at det her det er en light brunkage? Ja, det kan man vel godt. Der er jo også... Ja, det er godt. Det er godt. No. Det er godt. Det er en light udgave, og det er okay. Ja. Det er okay. Fint. Godt. Der er lidt smør i, men det skal det. Ja, det skal det.
Nu kommer jeg ind lidt for lidt i at starte maskinen, så jeg er bange for, at den ikke kan trække det. Og nu skal det simpelthen ældes igennem med det æg der. Ja. Og nu varmer du den lige op nu, eller hvorfor? Altså, skulle ægget ikke i? Nej, men ægget kom ikke til sidst. Nå, til sidst. Godt. Den skal bare lige køres i gang igen. Ja. Ja. Når føden har lidt svært ved nu. Ja, der skal arbejdes for føden. Og det er også fordi, når det æg så kommer i, så bliver den lettere at skære. Mere smidigt, når man skal skære den. Og en brun kage vil også gerne smuldre, mens man skærer den. Jeg er sikker, at der er rigtig mange, der har prøvet det, som har haft problemer med. Og det får man ikke med den her. Den ser meget lysebrun ud, synes jeg. Det kommer den sidste farve, når det bliver bagt. Ja, det gør den. Det er sukkeret, der karamelliserer. Ja, det er det. Ja. Så kommer vi af i. Helst uden for meget skal. Sådan. Ellers så dem, der finder skallen, de har så vundet mandelgaven. De har vundet skalgaven. Skalgaven. Jeg skal lige hjælpe den nu. Skal man lige hjælpe den lidt? Ja, det er vi nødt til. Undervejs, ja. Ellers hænger det op ad kant. Jeg skal lige sige, det der dinger hele tiden, det er min fars telefon, det der med lydløs, det er han ikke lige helt styr på. Nej. Nej. Det er konen, der stempler ind derhjemme. Nej, det er jo ikke. Det er jo her. Ja. Det er for teknisk. Det er også vildt indviklet. Sådan. Se, nu samler den til lidt. Ja, og hvad ældrer vi efter her nu? Altså, vi ældrer efter, at den skal blive smidig. Og den skal blive nem at trille uden at smuldre. Ja. For det giver dårlige nerver, når det begynder at smuldre. Det kan man ikke have med at gøre. Nej. Og nu kan man jo godt sige, at om lidt begynder det at dufte brunkager, fordi vi skal i gang med at bage, men det er jo det, vi ikke skal. Det er det, vi ikke skal. Den har godt af at ligge en dag eller to. Det er ikke nødvendigt, men den har godt af at ligge en dag eller to. For så tager den krydderierne bedre til sig. Og sætter sig bedre. Og på køl, ja. Man kan overfryse den. Man kan fryse den i flere måneder, hvis det er det, man vil. Så tager en pølse ud i gangen og skærer, så har man altid friske brunkager. Du har jo faktisk prøvet en gang i bageriet, hvor du havde en stang til overs foråret før. Ja. De blev jo ikke solgt, men de kunne stadigvæk bages. De kunne bages, ja. Det har taget en lidt af smagen, synes jeg, det her, men ellers var de helt perfekt. Så hvis man nu står og gerne vil have tidlige brunkager, eller hvis man vil holde juli, så kan man jo lige lave en stang ekstra, og så bage den af til juli. Eller en forsinket julefrokost til Sankt Hans. Ja, det kunne man også. Der er mange gode muligheder. Ja. Nå, herre bagermester. Nu tager vi en op. Og alt den færdige at bruge. Og det her kan vi godt bruge til at lægge stængerne på, ja, ikke? Ja, det kan vi. Du bruger hænderne igen, og det er fordi, det giver dejligt rene hænder at bage. Ja, det gør det. Når man har været ude og i haven og går ind og bage brunkage, så er hænderne fuldstændig rene bag. Man behøver ikke engang at vaske. Nej, du har selvfølgelig vasket hænder inden. Ja. Men nu kan man sige, at vi skal jo ikke sælge dem her. Det er kun os selv, der skal spise dem. Så går det jo nok. Den ser jo ikke så hård ud, som jeg lige umiddelbart troede, den ville være. Nej, men den er stadigvæk en lille smule lun. Den bliver hård som... Ja, som næsten som sten jo. Ja. Og det er smøret, der sætter sig sammen med sukker og det hele simpelthen. Men vi skal lige ælte den, for den er lidt uens. Du vil gerne opnå sådan en helt homogen, ensartet masse. Ja, det vil jeg. Hvor mange laver man ud af den der? Hvor mange brunkager giver det her cirka? Det er svært at sige. Det giver mange, jo. Det er svært at sige. Nu kan vi så trille den. Der er nødt til lige at bede en lille smule mel. Nu hælder jeg lidt ud her. Ja, det er fint. Tak. Der er ikke noget, der smuldrer her. Den er faktisk meget blød. Den er jo lige blød nok endnu. Det er sådan set. Du får det til at se lejende lidt ud. Ja. Men du kan se, Flemming, nu er den. Ja, den smuldrer ikke i hvert fald. Nej. Det gør den ikke. Men er jeg bange for, hvis den lægger sig ned, lægger sig lidt flat? Nå, fordi den måske lige er til den bløde side. Den er lige den bløde side. Den er lidt for varm endnu. Men det ser ud til at lykkes. Nej, så kan vi godt fortsætte. Den holder sig. Det kan vi godt. Fordi man kan jo ikke rigtig forme mere på den. Nej, for normalt har jeg den fuldstændig rund. Ja. Og fuldstændig lige. Jeg kan godt tage en lidt mindre.
Men ellers så kan man sige, det eneste, der sker, er jo, at det giver skæve brunkager. Ja, ja, de bliver ikke helt brune. Det sker jo ikke noget ved det. Nej, det sker det ikke noget ved. Er der nogen, der ruller det her ud og stikker ud i stedet for? Nej, så skal man bruge en anden. Så er det en anden opskrift? Ja. Så den her er til at rulle pølserne? Den er til at bruge, ja. Ja. Jeg vil ikke sige, at man ikke kan gøre det, men det er da meget mere besværligt. Ja, det her er i virkeligheden meget nemt, og nu kan man sige, at du er her ikke, når du skal bage sæbe, fordi det har jeg prøvet masser af gange. Ja. Det, der er vigtigt, siger du, det er noget med tykkelsen. Ja. For det første, så skal de være tyndere end specie. Og så skal de være, for alt i verden være lige tyk. Det er det vigtigste. Og så skal de stå på plan med samme afstand. Og så giver det en mere ensartet udbanding. Og så er det en af de kager, der helst ikke skal bages på bagepapir, men direkte på plan. Med lidt smør, hvor man smører en lille smule smør på. Og der må det heller ikke være for meget, og så flyder de rundt på plader. Giver det mening? Det giver mening. Det giver mening. Nu siger du lige tyk, og det er jo ikke os to, du mener. Nej, nej. Ja, nej. Det er en helt anden snak. Ja, det skal vi ikke lige bruge nu her op til jul. Nej, nej, slet ikke op til jul. Har du lavet rullepølse i år, Flemming? Jeg har lavet rullepølse, og jeg har lavet skinkespæk, vores udgave af stegt flæsk. Ja, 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 ja. Og den kommer også. Jeg er faktisk lidt i tvivl om rækkefølgen, fordi det tager lang tid at lave det her saltede og røget kød. Så jeg er lidt i tvivl om det bliver før eller efter, I ser den her brunkage. Men ellers så kan man altså finde opskriften meget snart inde på Flemmings Lækkerier. Se. Ja, det er fantastisk. Ja. Ja. Og det er jo fordi, når du nu har lavet dem sådan her, så det er jo, de behøver ikke være lige runde. Nej, men de skal det helst være, men det kan jeg ikke med den bløde dej her. Nej, nej, nej. Hvad kunne man have gjort for, at den så var nemmere at rulle? Er det noget med at vente lidt, ja. Køl den en time mere. Så vi skulle have siddet lidt længere nu, men det blev bare lidt koldt for os. Det blev lidt koldt, ja. Ja. Far? Jeg tror, det blev godt det der. Tak fordi du kom forbi. Jamen, det var så lidt. Det var en fornøjelse simpelthen. Og intet mindre. Nu bliver de her stillet på køl. Jeg pakker noget film over. Altså ikke Die Hard, men jeg pakker, hvad hedder det? Husholdningsfilm. Tegnefilm. Ja. Over. Ja. Og så bliver de stillet på køl, og så er jeg tilbage her i Flemmings Lækkerier, når vi skal have dem bagt af. Så jeg vil sige tak for nu, far. Selv tak. Det var hyggeligt. Ja, tak. Tak lige imod. Det var også hyggeligt for min side. Ja, nu skal du have vasket fingre. Ja. Så er vi tilbage, og nu skal der bages brunkager. Og Daddy, han er jo taget hjem, fordi der er gået en uge, så længe kan vi jo ikke have ham hængende her. det kunne vi nok. Men nu har de stået på køl i en god uges tid, og det sker der altså ikke noget ved. De kan stå meget længe. Nu skal de så skæres ud i nogenlunde lige tykke stykker og bages af på en bageplade uden bagepapir. Og det er fordi, siger den gamle, at så glider de lettere ud, altså de skulle gerne flyde let ud, så de bliver helt tynde og sprøde. Derfor så skal pladen smøres, og gerne med smør. Altså smørspray, det er det nemmeste, fordi så får de den her smørbagte smag. Nu sprayer vi lige et fint lag på her. Ja, et rigeligt lag. Sådan. Og så er det ellers bare i gang med at prøve at skære dem lige tyndt eller lige tykke ud. Så lad os prøve at se, hvor mange der er plads til på bagepladen. Den smuldrer en lille smule i det ene hjørne her, men det gør altså ikke noget, for når først de bliver bagt, så skulle de gerne glide let ud og blive rigtig fine. Så skal de i ovnen, der selvfølgelig er tændt på forhånd, 200 grader. Og der skal de have sådan 7-9 minutter cirka. Men det er altså vigtigt at holde øje med den første omgang her. Jeg sætter den på 8 minutter, og så må vi se, hvordan det ser ud, når de er færdige. Nu er der lige under et halvt minut tilbage, 20 sekunder, og jeg kan se, at de skal i hvert fald ikke have mere end 8 minutter, så det passer sådan set meget godt. De må ikke blive for mørke, de skal heller ikke være for lyse, for de skal jo lige blive bagt nok til at få det der knæk. Nu giver vi dem 8 minutter, og så må vi lige prøve at kigge på det. Det bliver spændende.
der bippes. Og de ser faktisk rigtig fine ud. Nu skal de lige have lov at stå og køle af, inden de så kommer over på pladen til endnu mere afkøling. Så kan vi passende sætte det næste i ovnen imens. Og igen i 8 minutter. Så kan jeg jo så skære videre, og sådan kan man blive ved. Man kan også vælge at fryse resten af stængerne ned, altså bage dem, man nu synes, man vil have af brunkager. Så fryse stængerne ned, tage en eller to stænger op ad gangen, og så har man hele tiden friske brunkager frem til jul, uden at behøve at skulle i gang med at lave hele dejen igen forfra. Men de kan altså også holde længe i en kagedåse, hvis ellers man kan lade være med at spise dem. Nu vil jeg bage resten af. Jeg skal lige vise jer et lille trick. Jeg ved ikke, om det er for tidligt. Det må vi lige se. Nej, det er det ikke, tror jeg ikke. For man kan lige, hvis man er bange for, at de hænger ved pladen her, når man skal have dem af, så kan man lige sådan slå her nedenunder, så de lige hopper. Så løsner de sig i hvert fald. Burde de have gjort? Nej, det er lige tidligt nok, tror jeg. Men nu vipper vi dem af. Vi hjælper dem lidt på vej. De skal lige køle lidt længere på pladen, inden man gør det trick her, men skidt med det. Jeg kan også se, at det kan godt være 7,5 minutter nok. Den her for eksempel, den er sådan lige til den mørke side. Men der må godt være plads til lidt forskellighed. Nu skal pladen lige køle af, inden jeg putter de næste på, så de ikke begynder at smelte inden... inden de overhovedet kommer i ovnen. Men her kan de så ligge og køle af, så bliver de rigtig fint sprøde. Lige nu er de i hvert fald bare varme. Så er jeg tilbage, når jeg har bagt dem af, jeg nu synes, vi skal bruge. Ja, så er de brunkager bagt af, som jeg gerne vil bage i den her omgang. Jeg har gemt to af stængerne, og de er kommet i fryseren, pakket ind i plastik. Så kan de jo faktisk holde til næste jul, hvis man ikke... for det spist inden. Det tror jeg nu nok, vi gør. Det er lækker brunkager, det her. Jeg skal lige vise jer det her. Det er, hvad der sker, når man ikke skærer dem lige tykt. Fordi de er faktisk bagt lige præcis lige længe. Den her er bare blevet mørk. Det er den her ikke. Den er lige mørk nok, men ellers, så dem, der er en lille smule mørke, dem kan man sagtens spise. Det er ikke så galt, at, men den her vil jeg nok lige gennem. Nu skal jeg lige vise jer noget, som gik galt før. Det var fordi, jeg gjorde det for tidligt. De skal selvfølgelig være kolde. Jeg kan faktisk se det her. Hvis man lige slår let nedenunder, så slipper de simpelthen pladen. Og så kan man lige vippe dem af her. Bum. Og hvis der så ikke havde været så fyldt, som det er her, jamen, så havde de jo også lagt sig pænt. Men det er, mine damer og herrer, brunkager, som I kaldes bageri. Det er utrolig lækkert. En lille smule omstændigt, men pyt med det. Spørg man har tid nok. Og at de så ikke er helt ens, det gør jo ikke noget. Det er jo hjemmebagt, og så er det sådan, det er. Så tilbage er der bare at sige, opskriften den står hernede, men jeg ville nok lige se videoen. Det har du også gjort, hvis du er kommet hertil, for lige at få de rigtige tips og tricks med. Og ellers så er det bare at gå i gang. Husk at abonnere på min side. Det koster ikke dig noget, og jeg bliver bare så super glad. Så det er jo ren win-win. Så god arbejdslyst og velbekomme.